Hvad så? Her. Helgi Sigurdsson. Der står 1-1. Der står 1-1. Helgi Sigurdsson udligner. God aflevering frem mod Morten Rasmussen. Sigurdsson er på plads ind i feltet. Nu skal han prøve at få Jørgens Bakke. Det er et godt fintet. Brand, og så Thorninger. Og Thorninger til 2-1 for AGF. Jamen altså, de er ikke ude af kampen. FCK har simpelthen ikke formået at lukke. Det er godt. Og så kommer den. Ja! Og den er der. Ole Tobiasen. For mig altså en af de bedste spillere overhovedet hos FC København. I denne kamp skaffer udligningen. Og der det er flot udstående der af Morten Rasmussen, kommer flot til værs over for 10, AG, eller 10 FCK-forsvarer. Og 3-2 AGF. En fantastisk afslutning på den her kamp. Og en kanon kasse. Prøv lige at se, hvor højt op han kommer. Helt bagerst i feltet. Op over alle FCK-spillerne og hætter den fantastisk flot ind. Prøv at se her. Der! Slask op i det højre hjørne, uden chance for Tobias eller Linderoth, som står. Se lige, hvor højt han er op. Og helt op i krogen. Der kan han sidde ned og komme det op i flere år, så langt er den op.